bedre. Jeg tror, det lyder... Ja. Ja. 1, 2, 3, 4. Ude i regnskoven er der mange træer. Om et par år er der ikke flere. Ikke flere. Vi bliver ved med at fælde dem for at lave møbler til vores skønne hjem. Skønne hjem. Er vi gå ved naturen, eller er vi en del af torturen? En del af torturen. Vi skal gøre noget, før vi går i stå. Vend ikke ryggen til og bare gå. Vi bruger en masse strøm og kaster vores affald over det hele. Over det hele. Tænk på hvad du gør før du handler. Jorden leder af vores dumme vaner. Dumme vaner. Er vi gå ved naturen, eller er vi en del af torturen? En del af torturen. Vi skal gøre noget, før vi går i stå. Vend ikke ryggen til og bare gå. Bare gå. I skoven er der mange træer. Om et par år er der ikke flere. La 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 la. Ikke flere. La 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 la. Vi bliver ved med at fælde dem for at lave møbler til vores skønne hjem. La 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 la. Skønne hjem. La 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 la. Er vi gå ved naturen, eller er vi en del af torturen? En del af torturen. Vi skal gøre noget, før vi går i stå. Vend ikke ryggen til og bare gå. Bare gå.